Velkommen til Epinions videoguides. Mit navn det er Lars, og jeg skal vise dig, hvordan du opretter nye brugere på VirtualFax. Du skal starte med at gå ind på vores hjemmeside virtualfax.dk. Når du kommer herind, finder du oppe i toppen et link til administrationsmodulet, og den klikker du på. På næste side skal du logge ind med dit brugernavn og dit password, og det er det brugernavn og password, som du finder i dit velkomstbrev. Og her indtaster jeg min demokonto og et password. Næste side. Her har du overblikket, eller forsiden kan man også kalde det, på VirtualFax administrationsmodulet. I venstre side der finder du en oversigt over faxnumre, og du finder en oversigt over afsendere. Afsender er det samme som bruger. Som I kan se, så er der oprettet en default eller en standardbruger, der hedder fax. Det gælder for samtlige kontorer, der bliver oprettet. I mit tilfælde skal jeg have oprettet en ny bruger, så jeg går heroppe under Setup, og så vælger jeg afsendelse. Jeg trykker ny afsender. I login skal jeg have et brugernavn, og brugernavnet i mit tilfælde bliver kundeservice, da jeg nu skal lave en konto til min kundeservice. Det kunne også være et medarbejdernavn eller virksomhedsnavn, hvis man ønsker det. Du indsætter et password. Jeg indsætter en e-mailadresse. E-mailadressen her bruges i forbindelse med at godkende dem, der må sende fax via VirtualFax. Og det vil altså sige, hvis du sender via lars@epinion.dk, så skal den e-mailadresse oprettes herinde i VirtualFax. Har du brugere, som sender fra flere forskellige e-mailadresser, jamen så skal de alle sammen oprettes herinde under hver sin bruger. I afsendelsesidentifikation har jeg mulighed for at sætte et navn eller et nummer ind, og hvad end jeg skriver her, så vil det blive skrevet i headeren på selve faxen. Det er fuldstændig ligesom i gamle dage, hvor man havde den her øverste header på selve papiret. Og i mit tilfælde så vælger jeg at skrive kundeservice hos VirtualFax. Næste punkt, det er en liste over numre. I mit tilfælde er der dog kun et nummer, men har du flere faxnumre, så vil de alle sammen være listet her, og på den måde så får du mulighed for at kunne vælge det faxnummer, du gerne vil sende fra. Den sidste lille detalje er feltet her, vedhæft fax til kvittering. Det er sådan, at hvis du har krydset den her af, så vil du, når du modtager din kvittering på afsendelse af en fax, så vil du også modtage selve pdf'en med den e-mail, du får. Når du har indtastet dine data, dit brugernavn, din e-mail, din header, så trykker du gennem indstillinger. Sådan. Nu har vi fået oprettet en bruger. Du kan se over i venstre side, at vi har en bruger, der hedder fax, og vi har en bruger, der hedder kundeservice. Hvis vi skal slette en bruger, så klikker du først på den herovre. Og så kan du se, at dataene her omhandler altså den afsender, der hedder fax. Og så klikker jeg hernede på slet afsender. Sådan. Og nu har jeg så kun en konto, eller en afsender, og det er den, der hedder kundeservice. Det var alt for nu. Jeg håber, denne guide kan være brugbar, og at dine spørgsmål er blevet besvaret. Og hvis ikke, så finder du flere guides på www.virtualfax.dk.